Kapitel 14. Esajas taler messiansk. Messias' ydmygelse og lidelser fremstilles. Han bringer sin sjæl som et offer for synd og går i forbøn for overtrædere. Sammenlignet med Esajas' bog, kapitel 53, omkring 148 f.Kr. Ja, siger Esajas ikke. Hvem troede på vor beretning, og for hvem bliver Herrens arm åbenbaret? For han skal skyde op for ham som en spæd plante, og som et rodskud af tør jord. Han har ingen fremtræden eller pragt, og når vi ser ham, er der ingen skønhed, at vi skulle drages mod ham. Han er foragtet og forkastet af mennesker, en sorgernes mand og kendt med lidelse, og vi skjulte vort ansigt for ham. Han var foragtet, og vi regnede ham ikke for noget. Han har visselig båret vores lidelse og båret vores sorger. Dog regnede vi ham forramt, slået af Gud og plaget. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser. Han blev knust for vores syndighed. De straffe, der gav os fred, dem led han, og ved hans sår bliver vi helbredt. Vi er alle faret vild som får. Vi har vendt os hver sin vej, og Herren har lagt al vores syndighed på ham. Han blev undertrykt, og han blev plaget. Dog åbnede han ikke sin mund. Han fører som et lam til slagtning, og som et får, der hos sine foreklipper er stumt. Således åbnede han ikke sin mund. Han blev taget fra fængsel og fra dom. Og hvem skal tale om hans slægt? For han blev revet bort fra de levendes land. For mit folks overtrædelse blev han ramt. Og han fandt sin grav blandt ugudelige, og den rige i døden, skønt han intet ondt havde gjort. Ej heller fandtes sig nogen svig i hans mund. Dog behagede det Herren at knuse ham. Han har voldt ham bedrøvelse. Når du bringer hans sjæl som et offer for skyld, skal han se sine efterkommere. Han skal forlænge sine dage, og Herrens vilje skal lykkes ved hans hånd. Han skal se sin sjæls møje, og skal være tilfreds ved sin kundskab, skal min retfærdige tjener retfærdiggøre mange, for han skal bære deres syndighed. Derfor vil jeg give ham en del med de store, og han skal dele byttet med de mægtige, fordi han har udøst sin sjæl til døden. Og han blev regnet blandt overtræderne, og han bar mange synder og gik i forbøn for overtræderne.